man vandt i helt vildt meget rum, altså fuld marke på den store klinge, kender I det? Kender I det? Og hvad så, så går man ind i sådan et lyst rum bagefter, kender I det? Fuld lyst rum, og så øjnene de virker slet ikke. Det er sådan, jeg har lige nu. Jeg kan slet ikke, jeg kan ikke se noget, det er ligesom om, at det er som om, jeg har været i en eller andet mørkt rum i, ja, i 10 år eller sådan noget, ikke? Det er helt sygt. Nå, mens jeg lige prøver at få øjnene til at virke, så er det jo dag 2 af godnatvideo. Godnatvideoens tilbagekomst, kan man sige det. Dag 2 af lækkerheden er tilbage. Vi laver jo, som man godt ved, vi skal ændre osten her. Vi laver jo de her, vi har jo lavet de her godnatvideoer før i tiden, og det vil vi selvfølgelig blive ved med. Mens øjnene virker, så er det jo, når vi er kommet udenom alt det der babysnak der, så er det vigtigste jo, at FIFA kommer om 11 dage. Det er fredag den 13. uge her, scary. Scary dato til stille. Der er kun 11 dage til, at det kommer. 11 dage, bror mand. Så kommer lækkerheden. 11 dage til FIFA. Sidste år var jo lækkert. I FIFA. Det var rigtig, rigtig lækkert. Der blev jo åbnet nogle packs. Der blev spillet noget Foot Champs, der blev spillet noget Rivals, der var noget drama på kanalen, fordi der var nogle FIFA-gutter, som kom ind i fars stream, og babyden, det har vi snakket om, det skal vi nok snakke meget mere om, altså, jeg ved ikke, om jeg forventer mere drama på kanalen, når FIFA kom, men jeg har de, altså alle de fire, mange af de fire, de har været inde på kanalen for nylig, kan jeg kunne se. De har ikke sagt noget af god grund, som sagt, når man selv streamer, så kan man ikke sige noget dårligt om nogen andre. Det må man ikke. Det er ligesom regel nummer et. Det må man bare ikke, vel? Men det kan jo være, de siger noget dårligt om på deres stream, men forhåbentlig så har de lært, at hvis de passer deres butik, og ikke interesserer sig så meget for mig, så er alt lækkert. Problemet er, at Danmark er et lille land, og dansk Twitch er endnu mindre. Det er sådan en lille landsby. Og så er det jo klart, at når de etablerede FIFA-gutter, de ligesom ser, at der er en ny ost på banen, der er ny ost, der streamer, så tænker de, jamen, hvorfor streamer han 16 timer om dagen i FIFA? Det er jo kun os, der må det. Han ser da lidt mærkelig ud, og han gentager sig selv 40.000 gange. Jo. Men hvis man passer sin egen butik, så er man lækker. Nej. Den, der har travlt med andre, er en, som gerne ser sin egen situation for andre. Ikke? Så hvis man har travlt med at nedgøre dit eller dat, eller hvis man har travlt med at være en i andre streamer og sige til dit eller dat, jamen, så er det nok fordi, at man ikke er helt tilfreds med et eller andet. Ikke? Og jeg ligger mig jo ikke ned. De ligger mig jo ikke ned med nogle babyer. Det er meget vigtigt, at i den lokale lille landsby, at selvom folk er nogle babyer, og de siger dit og dat og du, så er det vigtigt, at man ikke bare stopper med at streame, eller stopper med at lave noget YouTube, bare fordi der er en 10-20 FIFA-gutter som babyer. Det er lige meget. Ikke? Det lykkes ikke.
jeg vejer 103, efter i dag måske 105 kilo. Der skal mere til, før at lækkerheden, han siger. Der skal mere til, før at lækkerheden, han siger tak for denne gang. Det gør vi selvfølgelig ikke. Jeg bliver selvfølgelig aldrig den der helt stuerene osteged, som siger, hvad så, og godt at se dig, og de der, det vigtigste for mig, det er, at jeg er ærlig. Det vigtigste er, at man er ærlig, synes jeg. Det vigtigste er ikke, hvor mange seere man kan få, hvor mange penge man kan tjene. Det vigtigste er, at man er sig selv, og man ikke laver om på det, bare for et par ekstra views, eller 20 ekstra subs, eller et par ekstra donors i osten. Det er lige meget. Det vigtigste er, at man er sig selv, og man kan fatte det. Ikke? Gutter, 11 dage tilbage, så kommer FIFA. Det er selvfølgelig om 6 dage, der kommer early access, og dit og dat og dut. Der er selvfølgelig lige 10 timer pack, helvede, ikke? Men min plan i FIFA er, hvis man er kommet så langt ind i Oste-videoen, hvis man er kommet hertil, det er de færreste, der kommer hertil, de fleste, de kommer jo lige til, okay, videoen er der, okay, vi liker lige, altså, og fed video, ikke, så man ikke kan se den. Det vigtigste er, at man er klar til FIFA, når det kommer, og det vigtigste er, at fordi der sidder nogle gutter med en lille halskæde på, og siger noget, at man så siger til dem, ved du hvad, jeg er så lækker, så selvom der er en til 20 gutter, der babyer den, det er som der sidder til 20 gutter i rundkreds, så siger man stadig, jeg er fucking lækker. Det er sådan, det er. Jeg glæder mig til FIFA, og hvilket tema skal vi have i FIFA? Er det Real? Er det Barca i sidste øjeblik? Er det Milan? Er det United? Jeg ved det ikke, men vi skal finde ud af det. Og der er nogen skal hjælpe mig med at finde ud af, hvilket tema det er. For det er meget vigtigt, fordi det er altså 5-6 måneders hygge, som ligesom afgør lækkerheden. Ikke? Altså jeg skal jo ikke, ellers så sletter vi jo, holdet, og så er der måske 5, 10, 15, 20.000 ned i toilettet. Og så står vi forfra, og så går det bare, altså så bliver det aldrig, det bliver bare baby, jeg kan ikke se mig. Jeg bruger 20.000 smidt mod i lokummet, ikke? Det er ligesom, det er ikke lækkert, vel? Som sagt, når vi laver en video, så er der selvfølgelig altid nogle i chatten, som stiller alle mulige spørgsmål, så må man bare forstå, at hvis farmand, han sidder sådan her med mobilen, så kan han ikke svare, fordi det kan jeg selvfølgelig ikke, vel? Hvis vi laver glade videoer, så kan vi jo ikke svare. Det er selvfølgelig nogle nye gode, der skal lære det, ikke? Sådan er det. I morgen, der er det mere WoW på kanalen. Hvorfor er det det? Vi kunne også godt sidde i Fortnite, det er weekend, vi kunne godt sidde og få 100, måske 160 viewers ind i custom games, men jeg magter det ikke. Jeg magter ikke at sidde inde i Fortnite. Vi hygger med noget WoW, og FIFA kommer lige om lidt, gutter. Det er lige om lidt. Det er 11 dage, gutter. 11 dage, det går så hurtigt. Ikke? Det kan man slet, det forstår man ikke. 11 dage, det går virkelig hurtigt. 11 dage, det flyver, ikke? Det er ingenting. Vi lige ved 100 dage på WoW, det gik også mega hurtigt. Nu skal jeg. Klokken er 11 lige om lidt. Og så kunne man tænke, klokken 11 om aftenen, man har streamet i 14 timer, eller hvor meget det nu er. 30-40 timer, jeg kan ikke regne. Jeg kan selvfølgelig ikke regne på stream, det er klart. Så skal man jo lige fikse opvasken. Vi havde lige en babykrise lige før. Det fik vi lige fikset, fordi jeg er fucking lækker. Vi hopper i seng, gutter. Og husk, hvis man har skrevet noget dårligt i min stream en gang,
så er der den nye regel. Den nye regel er, man får ikke permaband. Her på kanalen, der får vi 0 permaband. Man kan ikke skrive noget, der giver permaband. Det kan ikke lade sig gøre. Så får man bare timeout. Så får man måske 11 dage, 4 timer, 3 dage. Hvis man har skrevet noget dårligt en gang, så koster det kassen og bjørnbandet. Det er måske ikke fair, men det er sådan, det er. Så hvis man har været stor baby, så får man 11 dage, og når de 11 dage, de udløber, jeg er tilbage, så får man 11 dage igen, hvis man så meget som siger dårlig kaffe. Streamen og livet handler om god stemning. Hvis der ikke er god stemning, så lige meget. Så lige meget, mange penge, du har på kontoen. Så lige meget, om du har 10.000 på kontoen, 100.000, 1 million på kontoen, hvis der ikke er lækker stemning. Så husk på, gutter. Tænk jer om, før jeg skriver noget, fordi at jeg er ligeglad. Jeg vil kun have god stemning. Man må godt joke, man må godt meme, men hvis man tager på sulten og laver nye accounts osv. osv., det nytter ikke noget. Vi er tilbage i morgen, gutter. Med en lækker ostestream. Bu, bi, bu, bi, bu, bu, bi. Bi.